Hej, mit navn er Nicolas Gamer, eller Nico Gamer. I dag vil jeg vise jer, hvordan I laver jeres eget YouTube-banner her. I skal starte med at finde noget, der hedder... I skal i hvert fald... I skal søge på PigMonkey. Burde der komme der PigMonkey Free Online. Det gør jeg så gå ind på, så må I meget gerne kunne komme ind på det her. Så inden I går med, så skal I søge på YouTube banner. Og så skal I gøre det, at I skal bruge den her. Det skal jeg meget gerne bruge, ja. Det skal så bruge så gennem billedet som. Så skal I bare gemme det billede, I gerne vil have gemt. Jeg skal gemme mit ind på Nicolas KTS 205. Den gemmer jeg mit på. Så I bestemmer jo selv, hvad I vil gemme jeres på, men jeg gemmer mit herinde. Ja. Så gemmer jeg det bare herinde. Gem. Så viser det. Ja. Men det var faktisk lidt dumt, fordi jeg havde allerede haft gemt sådan et. Nå, men så skal jeg på der PigMonkey igen. Og så skal jeg bruge den. Så skal jeg trykke på den der, ja. Og så skal I gå ind og finde det der banner, I lige har fundet. Det skal I så trykke på. Og så kommer I meget gerne ind på det her med det der foran. Det skal være sådan her, ja. Og så inden vi gør mere, så skal vi lige være sikre på. Ja, det skal stå, det der står her. 2560 det er forsiden, og 1440 det er bagsiden. Det skal I have. Og så skal I... Nu går jeg lige her. Og så søger jeg... Jeg er meget vild med GTA 5. Så jeg søger på det. I kan selv bestemme, hvad I vil søge på. Men det her søger jeg på. Ja. Så finder jeg bare lige... Tager bare... Det der. Og så... Gemme billedet som... Det har jeg allerede gemt, men I skal bare gemme det billede, I gerne vil have. Og så går I lige ind på det her igen. Så trykker I skal være inde på den der sommerfugl. Så trykker I på You Own. Og så skal I finde det der, I lige gerne vil have. Det skal I så have fundet. Det finder jeg så her. Og så gør I det her. Og så skal I bare lige forstørre det. Det er okay, hvis det kommer en lille bitte smule uden for de her kanter. Det gør ikke så meget, men helst få det indenfor. Og så vil jeg faktisk, så tager jeg bare lige noget tekst. Ja, så kommer vi ind på det her. Der tager jeg det her. Så add tekst. Og så er min tekst herinde. Så kan jeg lige vælge, jeg vil gerne lige skrive nu. Godt, GTA 5. Jeg vil så meget gerne have en større udgave. En åbenbart meget større udgave. Ja, det sætter jeg så bare her. Det gør vi så bare lige. Nej, vi holder den bare lige sort. Ja, men så tager jeg også gerne og vil have et billede af mig. Det vælger jeg. Det her, det og sådan noget. Ja. Skal jeg bare lige finde. Her. User. Eller vent. Nej, jeg har bare gemt mit billede ind på billeder. Og så skal jeg meget gerne bruge det her, vil jeg meget gerne bruge egentlig. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det er lidt blevet mit yndlingsbillede. Det gør vi lige helt stort. Så trykker vi på is. Og så skal jeg pleje at bruge den helt store. Og så se her, så kan du slet noget det her udenom. Det er ligesom et viskeled det her. Så venter vi lige. Ja. Sådan. Og så vil jeg meget gerne have gjort mit billede. Så skal jeg meget gerne have gjort jeres billede, inden så det bliver inden for de her 2 rammer igen.
Det er okay, hvis det bliver lidt. Ja, okay. Her, så siger jeg. Okay, så har jeg fået også mit billede lagt ind. Så tror jeg bare lige, jeg tager og vælger et til GTA-billede. Sådan, så har vi fået et til billede ind. Så gør vi det, at så tager vi og går ned i den her. Eller nej, det er rigtigt, vi går ind på tryllestaven her. Og så skal jeg rulle lidt nedad her. Faktisk næsten helt nede i bunden. Så går det helt rundt for mig. Og så tager I de der blyanter. Jeg tror jeg bare, at jeg starter med en sort. En helt sort. Og det dækker I så helt, eller I bestemmer helt selv, hvad for nogle farver I gerne vil have. Men jeg tager lige og starter med at gøre det her, fordi så er det meget lettere for mig bagefter. Men den skal ikke være helt sort, nemlig. Nej. Ja, så her vi får også lige det der billede, der går frem. Dadam. Okay, jeg fik bare lige hurtigt valgt nogle hurtige farver. Jeg skal alligevel ikke bruge den her. Men så når jeg har fået valgt jeres farver, så går jeg ind på den her. Texture. Det er lige meget det der. Så hvis det kommer, så er det bare lige meget. Ja, så gør vi lige det her. Så søger jeg på texture. Så har jeg taget den her og valgt som mit texture. Så vælger jeg bare her, så søger jeg på texture. Så vælger jeg bare en af alle dem her. Jeg har valgt at tage den her. Ja, så går jeg lige ind på det her igen. Så går jeg ind på den der aktive kantet noget. Your own skal I så trykke på. Og så open me texture. Og så gør I det, så finder I lige det der, I lige har gemt. Okay, jeg prøver at se, min den hedder Sia Texture. Og jeres den kommer nok til at hedde noget lidt tæt på. Der kommer i hvert fald nok til at stå Texture. Men så finder jeg det, og så trykker I på det. Og så lader vi den lige tænke lidt. Bum bum bum. Så kommer jeres baggrund måske til at se sådan her ud. Men I bestemmer, det kommer jo til at være sådan, som I vælger det. Så tager jeg og går ind på min YouTube-kanal. Det gør I ved at gå herind på som min kanal. Det er meget svært med første gang, men så trykker I på den der blyant. Og så redigerer kanalgrafik. Og det gør jeg så trykker jeg vælg et foto fra din computer. Så finder jeg lige det der. Eller vent lige, I skulle jo nok lige have gemt. Jeg har jo gemt min, men det skal nok I skal nok lige lære det. Trykker I save. Og så kommer der derfra. Så her det filnavn kommer jeg bare lige til. Banner 3. Fordi jeg lavede 3 banner. Ja. Og så save to me computer. Så finder jeg der, hvor det skal gemmes ind på. Ja. Ja, her er den. Banner 3 hedder den. Godt, og nu har I så lært, hvordan I gemmer jeres. Så går jeg ind på jeres kanal. Og så går I det der, som jeg viste jer lige før med at gå. Med at trykke på den deroppe. Og så redigere. Kommer derfra. Og så trykker I den der. Og så kommer den her. Banner 3. Hvad er så? Og så kommer det til at se sådan der ud, når folk de søger på mig. Se det der, det var sådan jeg lavede det helt. Så kommer det til, så trykker man valg. Og så uploader den lige hurtigt om bag ved mig.
eller om bag ved den her skærm. Og så kommer det til at være der. Prøv at se, det er det, der er meget vigtigt med, at man sætter det inde for de der felter. Fordi prøv at se, de kører sådan op over. Men det er okay. Ja, og så vælger I bare sådan. Og det var nok afslutningen til min YouTube-video. Nå, men I må have det godt. Hej.